Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er palsgrab. Jeg larmer lige, det er fordi, jeg skulle lige op på en taburet og lige sætte mit kamera til her. Sagen er den, at jeg rykker over på de her arbejdsbord her. Og så har jeg sat mit holder til mit telefon op på mit vindue, som er heroppe omkring. Og det er sådan en skråvæg, jeg har, eller skråvindue. Så jeg skal helt op og stå, hvis der jeg skal se, om jeg optager eller hvad. Og nu kan jeg se, at man ser alt for meget af mig her. Sådan der, vi prøver lige her og se, om det var bedre. Og så må vi lige have rykket bordet lidt med den vej, tror jeg. Vi prøver lige. Jeg larmer lige et øjeblik. Beklager. Jeg tror, den er i vinkel nu. Vi kigger lige. Jeg skal lige have det til at passe sammen med kameraet over på min computer her. Nå, det bliver sådan der. Det bliver ikke anderledes i dag. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få det justeret ordentligt ind til næste gang. Nå, men jeg har simpelthen fået en kæmpe kasse, en stor konvolut og en mindre konvolut, eller normal konvolut, af min engle. Og den første her, det er fra Jette. Og vi åbner den lige op her og kigger. Jeg har snydt lidt, fordi jeg fik den jo her for et par dage siden. Men jeg vil jo også gerne vise den til jer, så I kan se, hvad det var, jeg har fået. Se de her fede nogen her. Det er sådan nogle billedhaløjer. Man kan ikke rigtig se, hvad det skal forestille, når det er, man tager det op mod solen. Der står i hvert fald noget på den ene af dem, men hvad, det ved jeg ikke. Men de er ret flotte i hvert fald. Og så har jeg fået nogle frimærker med. Det er jo smadret fedt at proppe frimærker på sin ting her. Så det er jeg da rigtig glad for. Det er super lækkert. Så har jeg fået sådan en gammel avis her. Eller noget fra en gammel avis. Prøv lige at se, hvor fed den er. Den er rigtig rynket og krakeleret i og reddet lidt i. Og prøv lige at se her. Er den ikke fed? Den er super, super fed. Den er jeg rigtig, rigtig glad for i hvert fald. Den skal helt klart bruges til nogle af mine ting. Og så er der det her suveræne flotte kort, som hun selv har lavet til mig. Hun har ikke brugt nogen signatur bag. Og hun har så skrevet en privat hilsen indeni, og det er mellem hende og mig, hvad hun skriver. Så tusind tak, Jette, for de her lækre ting her. Jeg er super, super glad for det hele. Og jeg glæder mig så meget til, at jeg skal lave noget med det. Sådan der. Og så er der en her fra fra Anne-Dorte. Jeg skal lige se her. Fordi der ved jeg også, hun har selv lavet kuverten her. Klippet klistret og farvelagt og holdt op, altså. Men hun har også lige skrevet en hilsen til mig her, så det fjerner jeg lige. Og ja, den fjerner jeg her. Så har jeg fået en forside fra H.C. Andersen om hvorfor Adolf Drusen eller sådan noget. Og så er det forskellige kopier. Hun ved, jeg er helt pjattet med de her kopier her, som man selv lige kan klippe ud. Så er der også lige en ekstra hilsen om bag i, og det vil jeg ikke vise. Men hun har også sendt mig sådan en rigtig masse lækre kopier her. Og det elsker jeg jo. Og ikke nok med det, så har hun selv lavet, kan I bare se her. Se lige. I'm not weird. I am limited edition. Jeg er ikke underlig. Jeg er bare en begrænset kollektion. Love. Jeg ved ikke, om det skal højere op, hvor I kan bedre se. Jeg kigger lige over på skærmen her.
Vi kigger. Ja, det passer meget godt der. Jeg tror lige, jeg skal have rykket ned, så jeg bedre kan se. Nå, den er bare ikke længere ned. Okay, godt nok. Og så er der sådan en her med en sommerfugl. Og så står der Joy. Og der er en mere her. Delightful. Og Discover. Ej, hvor de flotte. Og så et billede af en rigtig mønt. Liberty. Det må være en kong eller andet. Der står også noget på bagsiden til mig. Det har jeg ikke lige set. Så er den der. Og så har hun lavet sådan nogle fine detaljer til mig. Dem kan jeg helt klart også bruge. Super flot. Nu skal jeg lige se, den her skal jeg lige have vippet ned af, fordi der står en adresse der på den der. Så det gør ikke noget, det er jo bare min adresse. Men tusind tak, Anna Dorte. Jeg er simpelthen så glad for det hele, som du har sendt til mig. Jeg tager lige posen her. Den her. Good. Og så hendes hilsen ligger vi ind under kuverten her, så jeg ikke kommer til at lave noget forkert. Og så den der. Og så er der den her. Jeg tror lige, jeg skal have en kop kaffe. Ja, der står adresse på den her. Sådan der. Tina skrev til mig her for noget tid siden, eller nogle dage siden, en uge siden, eller hvad det var, om hun godt måtte være med til at være en af mine engle, fordi hun havde nogle ting, hun godt ville give mig. Og det sagde jeg selvfølgelig ja tak til. Det kan jeg da ikke sige nej tak til. Jeg elsker at få breve, jeg elsker at få dut ting og dit ting og noget hjemmelavet. Og altså, kommer man bare med bare hedder det ikke, men laver man et kort til mig, så er jeg også ovenud lykkelig for at få det. Jeg elsker at få hilsner, så det kan jeg da ikke sige nej tak til. Så hun sendte den i går til mig, eller skrev til mig i går, at nu var den sendt, og jeg har allerede fået den her i dag. Så jeg er sådan helt, det gik stærkt, og det er PostNord. Så den havde jeg ikke set komme. Men vi åbner op her. Og så skrev Tina, undskyld, men det vil du opdage. Eller hun vil lige undskylde på forhånd, men det vil jeg opdage, når jeg pakker ud. Så jeg tror simpelthen, hun har pakket det hele ind. Måske. Vi kigger lidt her. Nej, det er det ikke helt. Og der lægger de en privat hilsen her til mig. Øjeblik. Det kan man godt. Hun skriver, hej Pia, en lille englehilsen. Og så har hun lavet en engel hernede til dig som tak. Tak for dine gode YouTube-film og glade latter. Tak. Tak for det. Håber, der er lidt i kassen, du kan trylle med. De kærligste hilsner til dig og rigtig dejlig sommer fra Tina. Tusind tak, Tina. Den er sød. Så fjerner vi den her. Og bare til løje. Hold da op, der ligger en masse ting ned i her. Vi starter med den her. Det er en hel bog. Wow. Ej, hvor noget flot. Det er sådan nogle... man kan godt bruge det lidt som stencils, hvis det er. Det ville faktisk være rigtig fedt. Den skal jeg lige se, hvordan man grejer den. Men det er rigtig, rigtig flotte motiver derpå. Lidt julet. Rigtig flot. Der er lige her papir her. Nu håber jeg ikke, der lægger noget indeni. Det gør der ikke. Super. Så lægger vi lige den ned på gulvet. Jeg tror lige at se en kæmpe bog her. Ego står der på bagsiden. Lad os se. Okay. Der er simpelthen ingenting i. Det er en tom bog, hun har sendt til mig. Nej. Tusind tak. Ej, hvor er den fed. Gud, jeg tror, jeg skulle sidde og læse om et eller andet. Jeg tænkte, nu skal jeg lære noget. Men
Er det rigtig lækkert papir, faktisk? Ej, hvor lækker. Tusind tak. Lægger vi lige den her ovenpå igen her. Og se lige her. En masse lækker, der er her. Ikke? Wow. Super flot. Og det er dem der, der er på sådan noget vellum. Og det er klistermærker, kan jeg se. Super flot. Dasher, Dancer, Prysher, Delle, Rudolf, Delle, hvad hedder de der? Rensdyr. Julemandsrensdyr. Ej, hvor godt. Og hvad har vi her? Noget magnet noget. Med en lomme. Gå den hele vejen igennem. Det gør den. Den var også lidt smart. Sådan der. Nu kan vi sætte den op et eller andet sted med et eller andet i. Det var smart. Der er en til. Men den er så lukket, kan jeg se herude siden. Fedt. Hvad har vi her? Ej, hvor har du proppet meget ned i, Tina? Ej, nogle flotte papirer. Er det sådan noget klister noget? Det tror jeg, det er. Det er det. Wow, se det. Hvad? Wow. Ej, hvor de flotte. Super flotte alle sammen. Hold da op. Ej, hvor er de smukke. Tusind tak. Dem kan jeg helt klart godt bruge. Prøv lige at få den helt ud. Prøv at se, om vi kan få rettet den ud igen. Hov. Der er vi ved at vippe det hele her. Nå, hvad er der her i? Nogle guld noget. Nøj. Kan jeg jo huske, at jeg viste noget med nogle af mine løber. Der havde jeg jo lille lav af alt muligt. Prøv lige at se her, nogle fede farver. Sort, grå og grøn. Wow. De er bare lækre. Tusind tak. Og lidt mere papir. Guldpapir. Det kan vi helt klart også bruge til et eller andet sjovt. Ej. Hun skrev til mig, hun vidste ikke, om hun havde sendt pakken til sin søn eller til mig, fordi hun var også i gang med at sende en pakke til sin søn. Hvor det var, hun havde lavet nogle hjemmelavede cookies. Og prøv lige at se her. Der er det hjemmelavede cookies nede i. Øj, de er store. Nøj, og mig som er på skrump på grund af min tykke mave. Nøj. Åh, det dufter godt. Den, jeg skal have en kop kaffe til dem der i hvert fald. Hvad har hun så lavet her? Der er også noget papir. Åh, det var den der kugle, der hun havde snakket om, ja. Hun havde den her kugle, men hun vidste ikke rigtig, hvad man skulle bruge den til. Og jeg kom med nogle gode idéer, så sagde hun sådan, det synes hun ikke. Så derfor synes hun bare, at det var den, jeg skulle have. Og så sagde jeg til hende, hvis du sender den til mig, så dekorerer jeg den og sender hjem til dig igen. Så den skal dekoreres fint, kan jeg se. Der er masser af muligheder i den her. Det er jo lidt, der har lige været påske. Og så er det sådan en, der kan stå. Ej, hvor den fed. Virkelig, virkelig fed. Den får du retur, Tina. Pyntet. Ej, tusind tak. Hov, der er flag på. Op på posen her. Med cookies. Og mere papir. Hold da op. Nå, hvad har vi her? Ej, hvor er den sød. Og en til indeni, der er lidt mindre. Ej, hvor sødt. Super sødt. Tak for det. Nå, hvad har vi så her? Noget wax. Fordi det er pænder. Som jeg også bruger. Lad os se. Noget kamelon. Har det lugter sjovt. Det lugter sådan lidt citronagtigt. Det er sådan lidt lille, grøn, gul-agtigt. Hvad står der her? Okay, nogle ord jeg ikke forstår ud over blue. Ja, det skal nok passe. Jeg forstår blå.
står noget på svensk, men jeg er svensk, men jeg kan slet ikke læse svensk. Det er godt gået. Okay, der står i hvert fald noget på engelsk også. Og hvad har vi her? En pose med noget. Se her. Noget af det der frispapir. Wow, se lige her. Hvor er det flot. Ved du hvad? Så kan vi da lige lave den her til en journal. Så kan vi da putte noget af det der her ind i. Ej, hvor godt. Tusind tak, Jenna. Jeg er ovenud lykke. Jeg synes godt nok, du har sendt mange ting til mig. Hold da op. Jeg kan næsten slet ikke bære det. Prøv at se, der er stadig masser nede i. Ej, altså. Pakker vi det pænt ned i den her. Ej, jeg må altså smage af den her. Jeg kan bare dufte den hele vejen her. Jeg må lige smage. I krummer her. Den voksen var i. Ej, undskyld lige, hvis der er maske. Og så er der sådan nogle fine små nogle her. Sådan nogle sølvagtigt. Super søde. Kan man putte en blomst på eller et eller andet, man kan lægge den ned, ligesom den næsten er her. Super flot. Og hjerner i sølv og i guld. Nej, hvor lækkert. Nogle lynedås. Med flag på. Det er godt nok, det er en lang lynedås, den her. Er det fordi, jeg snakker for meget, så min mund skal lynes? De er meget fede. Og her også. Der er flag på også her. Nej, man putter flag på det hele her. Jeg har altså ikke fødselsdag. Tusind tak. Nå, der kommer noget, der er mere pakket ind her. Og den er tung. Åh, det er magneter. Med klister. Ej, hvor den fed. Ej, hvor er de søde, dem her. Og så med to små tags ned i. Hvor er det så her? Ej. Nu talte det godt noget med nogle tags og sådan noget, så. Hvor er de søde. Jeg fik jo sådan nogle kæmpe nogen i min julepakkekalender. Fra en af mine bullet journal veninder. Ej, hvor lækker. Åh, den små kage der, ikke også? Den smager altså bare virkelig af mere. Og her er der noget papir. Det ligner sådan noget lidt hjemmelavet papir. Det er rigtig, rigtig flot faktisk. Sådan noget med sådan nogle træstykker nede i. Jeg ved ikke, hvad det hedder, det her papir. Jeg ved ikke, om I kan se det. Virkelig lækkert. Det skal vi også lige have foldet ordentligt ud her. Næste. Oh, den er også halvtom. Det er nogle tunge gaver, du har sendt til mig. Må der koste dig en formue at sende her. Det papir, der ligger vi lige sammen nede på gulvet igen. Der er en hel bunke med papir herovre. Jeg passer på, at katten ikke kommer og lægger sig på det her. Den er krasse klør i det. Og hvad var det? Nogle stempler. Ej, hvor er de søde. Nogle hestestempler. Og nogle stencils. Virkelig flotte. Flere endnu. Hold da fast. Og her også. Hold da op. Og her også. Der er flere flag. Er det fordi, du har en konkurrence i gang, så jeg skal tælle alle de flag her? Jeg har 2, 3, 4, 5, 6 flag indtil videre. Har jeg ret?
og en masse dutter med bogstaver. Nogle af de der sinkquins, tror jeg nok det hedder. Hjerter med nøgler. Og sommerfugle, tror jeg det er. Og en lille kjole. Små hjerter. Sådan noget jule noget. Og her er der små, blomster af. Små roser. Super, super flotte. Øj, jeg kan endelig se bunden. Jeg blev helt flå over at få så mange ting her. Så tager vi den her. Men hold fast, jeg er glad for den lille. Det er godt de der ringe, der du også snakkede om, Tina. Ja, hun spurgte mange gange med nogle ringe. Så spurgte jeg, om de kunne åbne. Det kunne de så ikke, fordi ellers kunne man jo have lavet det til nogle prøver med nogle taxi og sådan noget. Men til gengæld så kan man lave nogle embellishment med det. Hvordan man for eksempel tegner de her. Og så propper man papir henover. Og så putter man en sløjfe på. Og så kan man putte det på et eller andet, hvad man nu har lyst til. Man kan også bruge dem som serviettholder. Man kan lave alt muligt med dem her. Sådan der. Og så den sidste. Tada! Det er jeg spændt på at se, hvad er. Okay, så kom de her store tags også. Og de var store. Jeg tror, de er lidt større end dem, jeg fik. Tror jeg, jeg ved ikke engang, om jeg har dem lige i nærheden her. Det har jeg ikke, nej. Puha, jeg fik godt nok varme. Nej, jeg har dem ikke i nærheden. Desværre. Men hold fast. Hvor var der mange ting der. Og tusind tak for det hele. Både til dig, Tina, og til Jette, og til Anne-Dorte. Hvor er I bare søde alle sammen. Jeg skriver jer på min liste, for jer, der er mine engle. Og så kan man jo så vinde en præmie til sidst. Og når jeg trækker lod så den her gang, så viser jeg, hvad præmien er. Men jeg viser den ikke nu. Sådan der. Hold da op en masse ting. Men wow, altså. En hel bog. Nogle flotte, flotte papir det her. Nogle fede klister. Dem kan man jo også skære nogle ting ud på, og så klister direkte over på sin papir og sådan noget. Det er jo ret fedt, faktisk. Super fedt. Hold fast. Oh, der var også lige den her lille. Nej, ikke gået. Og så her. Oh. 3, 6. 6 flag var der. Der er to, der sidder oven på hinanden her. Sådan der. Og så min lækre cookies. Og den her skål her. Eller ikke skål. Oh, der var også lige noget her. Og så alt det her. Med et virkelig, virkelig for kort. Jeg vender lige dem her op. Sådan der, kan I ikke se det. Hun har selv lavet brevpapiret. Dyt, så. Hun er sindssygt dygtig til alle de der collage ting der. Sådan der. Det er alle mine flotte ting, jeg har fået nu her. Og jeg er super glad for hver enkelt lille ting, jeg har fået. Og store ting. Og papirer. Og ja, men jeg kan ikke sige andet end tårne, de løber ned af min kind over, at hvor jeg har fået så mange flotte ting her. Det er super dejligt. Og det varmer dybt ind i mit hjerte. Så ja, det var det for den gang. Det var den gang. Der var godt nok også mange ting, må jeg sige. Og det tog sin tid her. Det har taget cirka 24 minutter indtil videre. Men tusind tak for i dag. Og hvis du sidder derude og godt kunne tænke dig at være min engel,
så kan du skrive et brev til mig, eller sende nogle ting, som du kan se her. Det er helt op til dig, om det bare er kort eller brev, eller hvad du nu har lyst til. Alt, det tæller, og det går lige i mit hjerte hver eneste gang, jeg får en hilsen. Det er super, super dejligt. Jeg er så glad, virkelig, virkelig glad. Men du kan så skrive til mig ved, at du skriver til mig inde på Facebook. Der hedder Pia Annelise Hansen. Jeg er den eneste i hele verden, der hedder det. Og der kan du skrive en hilsen til mig der, hvor det er, du så kan bede om at få min adresse, hvis det er, du godt vil sende noget til mig. Eller et brev, eller en hilsen, eller whatsoever. Der er ingen, der siger, at man skal sende så meget. Der er heller ikke nogen, der siger, at man skal sende noget af sådan nogle her slags ting. Eller det kan være noget helt andet. Måske bare en lille blomst. Altså, en man selv har lavet. Eller, ja, hvad ved jeg. Der er mange muligheder, hvordan man gerne vil give ting. Men i hvert fald, tusind tak. Og vi ses derude. Hej hej! Jeg skal lige op på pinden her og slukke. Så vi ses. Hej hej!